skal vi lige lukke for musik. Ja. Velkommen til endnu en gang. Jeg har jo lovet min datter at være med at græde, og jeg skal gøre, hvad jeg kan. Vi er jo samlet her i dag for at fejre Natasha. Hun er trådt ind i de voksnes rækker. Men jeg er jo lidt bange for, at hun allerede er trådt ind i de voksnes rækker. Jeg synes jo tilfældigvis, du er moden, du er fornuftig, og næsten altid tænker over, hvad hun gør. Næsten. Din far siger, at hvis der er noget galt med dit hoved, så er det fordi, jeg har tabt dig ned af pustebordet. Men tilfældigvis kan jeg også huske, at han satte hende op på en gynge, hvor han troede, hun kunne holde fast. Det kunne hun ikke. Så hvis det går helt galt, så har du en undskyldning. Du har råbt ned med hovedet første par gange. Din barns sko har du trådt på Jovita. Der blev rigtig forkælet. Hun var en lille efternøler, det ved I jo godt. Og jeg tror faktisk, hun havde det let, fordi alle de hjalp hende, som faldt, og hun havde det rigtig, rigtig godt. En af dem, Isabella var særligt knyttet til, var Isabella. Og Isabellas ord var, hende har ventet på det. Og det var egentlig forstående nok, for alle de der drenge, der var ude på Jovita, så endelig kom der en pige, og godt nok var der en stor aldersforskel. Men tak, søde Isabella, for alt det, du har gjort for min datter. Og selvom du blev stor, så lader du stadigvæk med brats. I hyggede og I byggede. Der var et helt værelse, der var fyldt op med ting, hvor der var simpelthen et sted, hvor bratsene boede, hvor de gjorde alt muligt forskelligt med de her. Og så lavede I købmand. I skrev ansættelseskontrakter, Natasha skulle skrive under på, og hvad du ikke har fundet på. Men det var simpelthen en super god lektie for Natasha, og du har bare været fantastisk i vores liv. Jeg ved, hun elsker dig højt. Og der var jo en af de sjove ting, det var jo, når Isabella, hun syntes, at Natasha ikke lige gjorde, hvad hun skulle, så går jeg bare. Og det gør hun tit. Og vi stadigvæk, når vi skal drille hinanden derhjemme, hvis man siger noget, der ikke passer, så går jeg bare. Det synes jeg jo er lidt morsomt stadigvæk. Oveni har vi været så heldige at få Karoline. Og det vil jeg sige, det er jo 2 for ens pris, og det er fantastisk, og vi er rigtig glade for, at begge 2. Ikke også, Natasha? Ja. En, du har et særligt godt forhold til, det er jo din store bror, Mathias. Og der må jeg sige, at jeg føler mig godt nok udenfor. Samtidig, når jeg kommer hjem, så kan jeg se, at de står og snakker, og når jeg kommer, så griner de, og så går de ind på værelset, og så står jeg så, hvad foregik der lige der? Men det er så ikke noget, jeg skal blande mig i, fordi det er bare helt noget, I har sammen. Og jeg vil sige, jeg elsker jo, at I 2 har noget godt sammen. Jeg synes jo, det er fantastisk, at selvom at der er sådan en stor aldersforskel, så har jeg bare et eller andet helt specielt sammen, og jeg elsker jer begge 2 mega højt. Jeg kan jo huske, at du helst ville have en lille søster, for tænkte du, så kommer hun ikke ind og tager dit legetøj. Men det er nej. Natasha skulle da bestemt ind til Mathias og have hans legetøj, og det var det allerbedste. Og det er jo hyggeligt nok. Og du er jo nok også lidt en nørdet pige, hvad Mathias jo nok synes er fedt, fordi Natasha er computer, og Mathias er computer, og så er du nok lidt mærkeligt, men det er okay. Jeg husker, da Mathias var inde som soldat, der havde Natasha ikke nogen god computer. Men det havde Mathias, så det var jo himmeriget. Hun fik lov til at gå ind på hans værelse og spille på hans computer. Og så begyndte han jo samtidig at komme hjem i weekend. Det er jo ikke så heldigt, men sådan er det jo. Du har altid været din egen. Du har humor, du er følsom, og du er fræk. Og det, en af de ting, du gør, det er, når hun sådan sidder inde på værelset, så siger hun, mor, kan du ikke lige komme herind? Og så kommer jeg jo glad og siger, hvad så? Ja, når nu du alligevel er kommet ind, kan du så ikke lige hente et glas vand til mig? Og det gør jeg jo så selvfølgelig, for sådan er jeg jo. Du er, hvis jeg selv skal sige det, fantastisk. God mod andre, du er kærlig, og jeg er sikker på, at dit hjerte er kæmpe stort. Og mit hjerte fanger du blandt andet ved, men mor, som starter hendes sætninger tit, men mor. Det er ikke bare mor, nej, det er men mor. Så siger du til mig, hvordan er det så lige, du opdrager mig? Så siger jeg til dig, jo, men sådan frihed under ansvar. Og så siger hun, jamen, også med faste rammer. Og så kan jeg jo sige, det er egentlig en god måde, jeg er opdraget, siger hun, og sådan skal mine børn også opdrages. Og så vil jeg sige, så er nok ikke gået helt galt i byen. I dit liv er der jo også en masse andre mennesker. Der er mormor. Mormor har taget sin del, når jeg har været på ferie. Så har min mor taget begge mine børn, kørt dem i skole, børnehave, og altid været dem for dig. Det er godt at have en frisk mor. Og mor, selvom blodprøven har været hårdt ved dig, så synes jeg jo bestemt, at børnene altid kan regne med dig.
så er der moster. Kære moster Pia. Da du var lille, så var det jo en ren hygge at komme ud til moster og blive passet. Jørgen var vist glad for, at han havde terrassen, så kunne han altid gå ud og ryge en smøg, ikke? Og så vi har brugt rigtig mange timer sammen. Hvad vi ikke har lavet. Zoologisk have, strand, svømning, hygge. Ja, vi har et meget nært forhold. Og det er vist det. Tak, fordi du altid er der for mine børn. Og jeg ved, sker der mig noget, så er du der. Rune og Kåre, I har simpelthen været de mest tålmodige. Rune, der er ikke mange billeder af dig, hvor du ikke har en eller anden lille abe kravlende på ryggen. For han slæbte rundt på Natasha, og lige snart Rune kom, så hang hun bare på ham. Og jeg synes jo, det er fantastisk. Kåre, ja, du har også stået model til en del, og så håber jeg jo bare, at I begge to synes, at hun er blevet nemmere i dag, eller hvad? Det er dejligt at se de mennesker, som er samlet her for at fejre dig, min elskede datter. Familien fra Jylland, morfar, Bente, min reservesøster Mette, for at du kunne komme, min reservedatter Maja, tak fordi du kom. Du stod faktisk fader til Natasha for mange år siden. Så er der min fætter Michael, han stod også fader til Natasha for mange år siden. Og han søde kone Susette, deres dejlige datter, grandkusine Alberte, tante Britta og bror Glenn, tak fordi I kom. Det er jeg rigtig glad for. Hele Jovita-familien, tusind tak til jer. Jeg elsker jer alle sammen, og de var en stor del af dit liv de første 9 år. Tak til jer alle sammen, I er simpelthen uden sammenligning. Bente, Annie, Elsa, Sanne, Victor, Okalala, Benny, Daniel, Martin, Lasse, David, Annelise og Anne ikke at forglemme. I har simpelthen et eller andet, som jeg aldrig nogensinde har fundet nogen andre steder. Tusind tak, fordi I er som I er. Tak til jer alle sammen. Claus, Naja, Ditte, Katja, Lukas. I møder simpelthen min familie med sådan en stor gæstfrihed, og jeg har rigtig meget af jer alle sammen. I er fantastiske. Nu skal jeg jo heller ikke glemme de andre søde bonus, piger, drenge, vi har fået i vores familie. Der er de 2 Louiser. Der er Vega. Tak fordi I kom. Sille. Tak fordi du kom helt fra København. Natashas veninde. Der kan lære venner og kende på nettet. Og nu tror jeg, at jeg husker dem alle sammen. Eller det vil sige, der er nok ingen, jeg har glemt. Der er jo Jonas. Jonas, Natashas kæreste. Han har heldigvis en dejlig sort humor. Og så tror jeg også, det gør, at han er nemt ved at gå ind i vores familie, for så kan det godt være lidt svært. Deres unge kærlighed, ja, den er uden sammenligning. Det er simpelthen fantastisk. Jeg tror ikke altid, det er nemt at gøre Natasha glad, men jeg ved, du prøver. Og så synes jeg faktisk, hvis I vil hjælpe mig, for om 2 dage har de faktisk været kærester i år. Jeg synes, vi skal klappe af dem. Og stort tillykke til jer. Og så tror jeg, det er på tide at slutte. Jeg er rigtig glad for, at I er med til at gøre dagen dejlig for os. Og så regner jeg med, at det varer lidt, inden du flytter hjemmefra. Eller jeg håber der i hvert fald. Og jeg ved, at jeg med god samvittighed kan sende dig afsted. Kærlighed, liv og lys på din vej. Og jeg ved jo, at du hver aften bliver fadervor. Det er der jo slet ingen tvivl om, for det er jo lært dig. Og husk, tro på det, og det sker. Oppe over skyerne, der skinner solen altid. Eller som præsten sagde til mig, og hun sjovt nok sagde i kirken i dag, søg, og du skal finde, bank på, og det vil blive lukket op for dig. Jeg ved, at du er helt speciel, og jeg vil altid være der for dig, Natasha. Jeg elsker dig. For mig er du en sol, min egen lille engel. Tillykke. Og vil I så ikke rejse jer? Natasha. Natasha, længe leve! Hurra! Hurra! Hurra!